Leder du efter en kummefryser, som er ekstra rummelig, men faktisk ikke fylder ret meget, så kan den her model fra Scandomestic være et rigtig godt bud på en løsning til dig. Du har selvfølgelig mulighed for at låse lågen med låsen på håndtaget. Fryseren ligger i energiklasse A+, og så har den en kapacitet på 197 liter. Det svarer til ca. 13 indkøbsposer med mad, så der er godt med plads til alt det, du ønsker frosset ned. Den har en indfrysningskapacitet på 10 kg per døgn, og kontrolpanelet sidder ned foran til højre i bunden. Den måler 85 cm i højden, 89,5 i bredden og 59 i dybden. Husk for en sikkerheds skyld at tjekke, at den passer ind hjemme hos dig, der hvor du har tænkt dig, at den skal stå. Når du kigger ned i fryseren, så får du at se, at den er dejlig rummelig. Du får tre kurve med, hvor du kan lægge de mindre ting, du gerne vil have let adgang til, som for eksempel is til børnene. Du har lys i lågen i fryseren, så du altid har et ordentligt overblik over dine frostvarer, selv i rum, hvor belysningen ikke er særlig god. Alt i alt så får du virkelig en rummelig fryser til den mellemstore familie, som ønsker lidt mere fryseplads. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.